sæler. Vi har omkring 5.500. Hvad får du skrevet den ind over? Ja. Men tager man hele verden, det vil sige også kysten til Tyskland og Holland, så kommer vi helt op på 25.000. Ja. Råsælerne, som Rasmine har. Dem er der ikke helt. Ja, de der hopper på det her. Ja. De yngler ikke rigtig særlig meget i Danmark endnu. Råsælen, det er faktisk Danmarks største rovdyr. Man kan tydeligt se, at det er rovdyr, når man kigger på tænderne. Sådan sæler, de lever primært af fisk. Man kan også tænke på at sætte fugle og blæksprutter og andre ting, som nu kan komme til. Ikke der i vandet. Lige her.